Hej. Jeg hedder Nikolaj. Jeg vil i denne video kort fortælle dig, hvordan du kan bruge dit EU-mobilabonnement. Med et EU-abonnement kan du tage din mobil med på både korte ture og rejser inden for EU. Det betyder, at på din rejse kan du bruge al den tale, SMS og MMS, der er med i dit abonnement. Tager du for eksempel en tur til Paris, sidder på hotellet og vil ringe til et andet EU-land eller et andet sted i Frankrig, så er det kaldt fra EU til EU. Det er inkluderet i dit abonnement. Har du brug for at ringe hjem, når du sidder i Paris, så er det kaldt fra EU til Danmark, og det er også inkluderet i dit abonnement. Det du skal være opmærksom på er, at sidder du i Danmark og ringer til for eksempel hotellet i Paris, så er det ikke inkluderet i dit abonnement. Det vil blive takseret på normal vis. Med hensyn til dataen i dit abonnement, har EU defineret en såkaldt fair use-grænse. Det betyder, at du kan bruge en del af dataen i dit abonnement inden for EU. Så hvis du for eksempel er på en storbyferie og har brug for at finde rundt med Google Maps eller finde en restaurant i nærheden, så vil du have data nok til det. Når du har opbrugt din data, vil du herefter blive takseret på normal vis. Du kan se, hvor meget data du har inkluderet i dit EU-abonnement inde på Mit Fullrate. Her kan du også løbende følge med i dit dataforbrug, samt opgradere dit abonnement, hvis du får brug for det. Rigtig god ferie!